Yes, han. Ja, det gør han. Scary. Man kan godt lave en lille dans, inden man går ind, hvis man kan det. Sådan det er, man! Han er ude. Er det ikke det? Ja, så er det mange andre, jeg har set hende endnu. Så er det vel... Så er det gennem dragten ud. Hold op i den kjole, der er trækamp. Hey! Det var autoritet udvist der, ja. Ja, jeg skal lukke manden, Mads. Bulldozerne. Jeg tror, du har små, Hans. Nej, det tror jeg også, han gør det. Han skal have lov til